God aften. Jamen, jeg havde lige lovet at lave en lille tutorial på, hvordan man kan resette traps og creation crystals. Jeg har lige forsøgt med nogle forskellige. Det tog lidt tid, for at den lige vil registrere trapsene, men nu skulle det gerne virke. Man kan også godt på andre måder mene, man kan gøre det med et 3DS-spil. Og hvis man er lidt i tvivl om andre metoder, så kan man gå ind og skrive How to Reset Traps and Creation Crystals på YouTube, og så er der sådan nogle tutorials derinde. Men det første man skal bruge, det er i hvert fald enten en Wii eller en, og det gør ikke noget, det er en Wii Mini, som jeg har. Den fungerer også fint. Man kan også bruge en Wii U, men min, den prøvede jeg lige, og jeg havde svært at få at spille spillet op på skærmen. Det var lidt underligt. Jeg har ikke prøvet at spille Wii-spil på Wii U før, så det kan være, at nogen af jer, der ved mere om det. Så skal man selvfølgelig bruge en kompatibel portal, som har plads til en trap, og det er i det her tilfælde Trap Team portalen. Den er jo sådan kompatibel med, jeg mener, næsten alle spil. Det er et rigtig fin portal. Så skal man bruge det her Skylanders Giants, som til Wii af en eller anden årsag. Jeg tror ikke, det fungerer ikke på andre maskiner. Så det skulle vist gerne være Giants til Wii. Jeg skal selvfølgelig bruge de traps og creation crystals. Jeg ved ikke, hvor mange jeg får lavet i dag, men nu prøver jeg i hvert fald et par stykker. Så skal jeg selvfølgelig bruge udstyr til Wii, det er klart. Når man så kommer ind i selve hovedmenuen, så skal man simpelthen gå over i indstillinger. Og det var her, hvor jeg havde lidt problemer med, at det ikke kom frem. Men hvis jeg trykker på generelt, så kan man se, efter jeg har sat i tilfælde her Chaos Trap i, så kan man så komme op, og så står der nulstil ødelagt legetøj. Og så står der, dette vil nulstille alle ødelagte stykker legetøj, der er på portalen, vil du fortsætte. Selvfølgelig ja. Sådan. Så er den nulstillet. Det kan ikke være mere simpelt. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan gøre det med går jeg lige tilbage i hovedmenuen, og se, hvad der sker, når jeg putter en Creation Crystal på. Sådan. Så er den også nulstillet. Det var sådan set det. Jeg håber, I alle har en god aften, og skulle der være flere spørgsmål, så stil dem ned under i kommentarfeltet. Hej hej!